Jeg hedder Vilas. Jeg skal knække mig. Så nyd det. Ej, det er lidt. Hvor løgn. Jeg kan ikke. Du er ved at græde. Hvor skider det? Jeg vil ikke gøre film med, jeg skal også bare knække mig. Du kan ikke. Du kan jo ikke. Ja, det er ulækkert. Ja, det falder godt klart. Så hvad? Jægermeister. Men det er en god sunside, jeg drikker nu. Jeg elsker sun lolly. Nå. Hovedspring, din fisse. Ej, det er sindssygt. Hvad fuck vil du gøre? Du ved, bedre uden hjemme, ikke? Hold da kæft, mand. Der er sådan lidt kødboller, sådan der, ikke? Min dame, min slemme dame. Nå. Gud var Danmark. Jeg er ikke så glad for det kød, der er i min drink. Vi lader sig herude. Ja, jeg har ham. Jeg har ham.